Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, du er landet på den danske brumbasse, min kanal. Velkommen til. Godmorgen. Håber du er sjovt godt. Håber du er sjovt. Der er en helvedes masse trafik, der er her i morgen. Den er 38. Så jeg er faktisk gerne afsted. Jeg er faktisk meget gerne afsted. Så gider I lige ånden og flytte jer, eller hvad skal der for jer? Jeg har børn. Jeg har en enkelt en. Det nævnte jeg vist også i går, at han havde fødselsdag, så derfor skulle han ikke med på morgenstunden af. Og ellers så tror jeg faktisk, der er fuld hus, for jeg har ikke fået afbud fra andre. Så det må jeg gå ud fra, jo. Jeg er på vej ud mod min første skolebarn for at hente hende derude. Og så kommer vi herind, og så kører vi over til ikke nummer 3, men nummer 4 i stedet for, og den kan vi skære den vej over. Så det tror jeg lige, jeg skal prøve at se, om jeg kan huske. For hvis jeg kender mig selv ret, så har jeg samtidig med at glemme, fordi så sidder jeg i mine egne tanker og kører lidt på rutinen og sådan noget der. Det kan samtidig godt være lidt noget pølse. Men det er tit det, der sker. Og det er jo ikke fordi, jeg... det kan godt være, det er fordi, jeg er dum, det ved jeg ikke. Jeg er uintelligent, mangel på et eller andet, jeg ved det ikke. Det skal da gå lidt stærkere end det der i hvert fald. Lidt stærkere end det der, tak. Kan du ikke kunne ud foran folk? Nu går det meget stærkere. Det er så fint. Dygtig dreng. Eller pige, eller... Jeg går ud fra en dreng, for det er sjældent piger, de kører så stærkt og accelererer så hurtigt. Det plejer kun med mænd, der gør sådan noget. Men igen, der er så også enkelte kvinder, der er virkelig begyndt at være grove i trafikken, hvis man kan sige. Det kan man godt. Okay. Jeg er den, der smutte. Vi ses senere. Hej på jer. Get back, Stan. Kender I det der med, at man tænker til sig selv, der kommer ikke noget, ligesom der plejer ikke at komme noget, så hvorfor skulle jeg trykke? Og så alligevel, ikke også? Så kommer der gudjøme med noget, ikke også? Hvad fanden er for noget? Nej, det er kraftigt halve, fuck. Det er bare underligt et eller andet sted, at der er dage, hvor jeg er fuldstændig kører efter planen, efter det er skrevet, ikke? Og så er der så nogle dage, hvor der kommer alverdens skidt og møg og afføring ind. Og det er jo... Det er frygteligt den last dag, ikke? Det er frygteligt. Jeg er på vej over for at hente en kunde. Jeg lader faktisk ikke mærke, jeg tror nok, det var adressen, der hed 49, ikke egenbetaling på 49. Fordi det er også bare bemærkeligt. Men der er en egenbetaling på 60 kroner, så den skal vi lige have gjort klar til. De her, de tager lang tid om at starte op. Er der sindssygt, de tager lang tid om at starte op. Det kræver så også, at man trykker på den rigtige knap. Hallo? Har jeg glemt at lade den op, eller? Er det det, du forsøger at fortælle mig? Eller er det den forkerte knap, jeg trykker på? Nå, så sådan. Endelig langt og længe. Gang i lorten. Så må vi se, hvor delen den skal hen, for jeg ved det faktisk ikke. Og det har jeg ikke samlet op på, eller fundet ud af, eller tjekket op på, eller noget som helst overhovedet. Normalt så plejer jeg at trykke på nede i tunnelen, eller nede under togbanen. Og der plejer aldrig at komme noget, de gange jeg har trykket dernede. Så i dag så tænker jeg, fint nok, så kører jeg op og parallelparkerer med gaden, med vejen, som jeg plejer at gøre. Og det bliver mega godt. Så gudjøme. Om der så ikke lige kommer noget. Hvad fanden er for noget? Jeg tror, jeg er der, men sandt, jeg har været før. Og grunden til, at jeg ikke trykkede ned under, det var fordi, jeg var meget provokerende i tunnelen eller ned under broen. Der var en eller anden, hun kørte og kiggede i sin telefon og havde 2 bilers afstand op til den næste. Og hun nærmest ikke engang rullede. Hun bremsede, og så kørte hun lige smule. Og så bremsede hun, og så kørte hun lige smule. Og hun sad med den der snude ned i den der fucking mobiltelefon der. Jeg tror måske, jeg var sådan her fra hendes nummerplade. Måske sådan her. Jeg er egentlig også fuldstændig ligeglad. Klaphatten skal ikke køre i mobiltelefon, hvis der er køkultur. Og da hun kom op til T-krydset, så passede det med, at jeg lige kunne snige mig indenom. Og der havde jeg allerede tjekket hen over taget på hende, hen over reglingen på den anden der, og hele vejen ud og kunne se, at der ikke kom noget. Så kommer hun tulleren op og skal først til at koncentrere sig om at blinke og orientere sig og alt muligt. I stedet for fucking holde din fucking snude på den fucking vej, din fucking... Undskyld mit sprog over for piger, men man bliver bare lidt frustreret, når folk har så helvedes travlt med at sidde og glo i dem mobilers. Nu skal jeg lige se, 49, ja, den ligger lige her henover. Der var han. Vi ses. Sådan der, pænt goddag. Den dør her, den tror jeg aldrig, du får åbne den alene. Skal jeg ikke lige tage noget bagage og komme ud bagved dig, eller sådan et eller andet i den stil? Hvis du tager det, så er du godt tilfreds. Hiver jeg mig op. Okay, ja. Godt. Ja. Det er bare, jeg vil bare gerne være sådan en blød pude, du kunne lande på i tilfælde, at det skulle gå baglandsgalt. Lige præcis, det sidder her. Du er her. Hurtigere end jeg er. Jamen, altså, ved du hvad? Du har nok været hurtig på et andet tidspunkt. Det er rigtigt. Det har jeg. Ja. Jeg har fået dig lige til at hoppe en smule. Sådan der, tak for det. Tak. Ja. Og jeg har kortet parat. Det var godt. Jeg tror, jeg har maskinen parat. Det er sammen godt. Fordi jeg skulle lige have startet op her til morgen. Kom ned i den. I ja, ja. Her. Ja, ja. Ja, ja.
Det var 60 kroner? Ja. Jøber. Det er rigtigt. Jeg smider lige de tal ind her, og så trykker jeg på kort. Er jeg den første her til morgen? Du er den første her til morgen. Jeg har lige kørt skolebørn over til Skørping skole. Er det heroppe? Ja, det er lige meget. Prøv bare at lægge den på skærmen, sådan der. Ja, tak. En kvittering? Det vil jeg gerne. Det vil jeg gerne. Så har jeg alt i orden. Jamen ved du hvad, så får du det. Så spørger den nemlig udskriv, og så siger vi udskriv. Altså min søn har lånt min bil. Hvad søren, sådan altså, skarns unge, og dem der vil vende tilbage. Så han får de her regninger. Jamen altså, han skulle låne den i 14 dage, nu er det blevet 2 måneder. Yeah. Han kan ikke dage og uger og sådan noget? Altså, han skulle have en elbil, og det ville han ikke. Men han arbejder hos Vestas. Hos Vestas? Og så skal man altså have en elbil. Nå for søren. Og det vil han ikke. Og det... Ej, det synes jeg også er et mærkeligt firmakrav et eller andet sted. Men alligevel, hvis du skal ind i en grøn, og det vindmølle er grøn og alt det der. Jeg kan godt se tanken. Han kan jo ikke køre rundt som en Vestas repræsentant. Nå, okay. En bil, så. Nå, okay. Altså, han er repræsentant, og han sælger vindmøller og kører ud, eller hvad? Han er ingeniør hos Vestas. Han er ingeniør hos Vestas, ja, okay. Men der står jo ikke Vestas på køretøjet, og de sponsorerer jo ikke rigtig noget der til, eller noget som helst. Så jeg synes jo ikke rigtig, de skal have lov at bestemme noget som helst, nogle banditter. Vestas politik, det er jo sådan en firmabil, han kunne have. Åh, okay. Ja, og så da hans kontrakt udløb, så var det elbiler og ikke andet. Altså, han havde en kontrakt om en bil, men det var en diesel, men det må de ikke. Nej, det må du jo selvfølgelig ikke, nej. Du kan altså godt køre rundt. Jamen, det havde jeg egentlig også tænkt mig, men jeg er altså også rimelig vild med at bakke. For det der, jeg finder mine udfordringer i sådan en hverdag. Okay. Vi har fået op i rundkørslen op i Skørping, der er vi da gået hjem og få de der puder tilbage, fordi at nu er snevejret jo holdt op, og der er ikke frost, og der er ikke noget som helst længere. Så der er ikke nogen undskyldning, nu skal de plader på igen. Det er nogen, der skal gøre, at vi kun kører 30 km i rundkørslen, hvilket jeg ikke forstår. Hvorfor skal vi gøre det? Hvis man kører 80, så kører man altså 80. Det var det der, jeg gjorde sidste gang. Lige smut, mens de sidder ikke orienteret og laver alt muligt andet. Brug som det vælter med cyklister herude, mand. Jeg har sat mine skolebørn af. Jeg har haft en lille pensionisttur, som ikke var min egen. Men hun skulle over til noget total lokal træning her nede i Skørping. Og det giver hun 60 kroner for at komme 2 kilometer. Det hedder, man kunne have godt givet ud, mand. Er du sindssyg, mand? 60 kroner, det er fandme dyrt. Men det er jo, som hun selv siger, hvis hun selv skal gå derned, det kan hun godt, og hun kan godt gå hjem. Men hvis hun så har sådan en træningssektion der, så kan hun ikke noget som helst. Så kan hun ikke gå. Og det kan jeg sgu godt forstå. Så er han træt gammel kuden. Hun sad pænt og ventede på mig og var klar til at springe ind. Jeg nåede knap nok over til dørhåndtaget, så hun dalede nemlig i gang med at hive det dørhåndtag. Nu skulle hun dalede nemlig ind. Hun var frisk gammel kuden. Og så hun lånte sin bil ud til sin søn. Så det vil sige, at hun kan ikke selv køre. Og så siger jeg, hvor længe skulle du låne ham? Jeg skulle godt nok kun låne ham den 14 dage. Nu er vi oppe på 2 måneder. Okay. Møjung. Så sidder jeg og tænker, det er sådan en lille knøs, vi har med at gøre. Fordi hun virker meget frisk, hende der. Han er 55. Okay. Nå, jamen, det må jeg bare se. Nå. Jeg er på vej over for at tanke. Jeg har trykket en ny tur, og der kom ikke noget ud til mig. Anden end at køre til Jebsute. Men først så kører vi lige, så kører vi lige over tanker. Vi ses senere! Det var der, det var en lastbil. Han er lige været her. Og det er der mig. Det er ikke helt den samme mængde, hva'? Sikkert en pris. Au! Så har man altså bare tjent gode penge, når man er ude i Tyr. Lasterbil. Jeg ved ikke, hvorfor jeg tager jagt på. Jo, det gør jeg lidt alligevel. Jeg tager jagt på, fordi at det er lidt en vane fra vinteren. Og så har jeg mine nøgler i lommen. Og så har jeg min GoPro i inderlommen. Jeg ved ikke, hvor jeg ellers skulle have mit GoPro hen, hvis det ikke skulle være i inderlommen. Og jeg forsøger at holde det varmt, fordi at det har den der tendens til at løbe tør for batteri meget, meget hurtigt, hvis der først kommer kulde indover. Nu ved jeg godt, at jeg ikke er i en kuldeperiode, Brian, men alligevel. Pointen er bare, kulde er lige med hurtigere drænende batteri. Så længe jeg kan holde mit batteri varmt, så vil jeg egentlig være meget taknemmelig og meget glad. Jo. Og så synes jeg,
det helt vildt sødt. Folk de går og sender billeder af blomster og alt muligt. Videoer og sådan noget. Fordi jeg har snakket om det i en vlog. Det synes jeg er lidt cool. Det synes jeg er lidt cool et eller andet sted. At folk de tænker, han er blomsterentusiast. Hvis der er noget jeg ikke er, så jeg er ikke have. Men jeg har også et par lige der af den blomsttype jeg søger. Men hvis jeg endelig skulle have noget. Lad os endelig sige, at jeg skulle lave en have derhjemme. Jeg har sagt, at jeg er på vej op efter 12 børn, ikke også? Det er ved den tid, hvor vi kører. Godt. Så ved jeg i hvert fald, at jeg har det på plads. Hvis du... Jeg ved godt, at jeg startede ud med noget jak. Nå, godt. Vi skal snakke om polakske, bosnielske, ukrainske. Der gør det rigtig godt i åbenbart. Fordi de har jo både leaset en bil og alt muligt. Hold om. Seje mennesker. Nu skal vi lige se. Det kan også være, at det er en dansker, der faktisk har valgt at... Nå, den tanke, den holder lige for mig selv. Jeg vil bare sige, at jeg er bare for lækker. Nej, det er ikke det, jeg vil sige. Hvis jeg skulle have en have, så ville jeg have det der med de særlige, specielle planter og blomster. Sådan så... Altså, jeg gider ikke at bide. Hvis jeg skal have et træ eller en plante eller et eller andet, så vil jeg vil have en hæk, der er lavet af blodbøg. Hvis jeg skulle have en bøghæk, og jeg selv skulle plante den, og jeg selv skulle bygge hus og... Eller, ja, hvis jeg valgte at få bygget et hus for... den du, den fik lige akkurat numsen med. Hvis jeg valgte at bygge et hus fra grunden af, eller lave en have fra bunden af, altså du fik bare pløjet mark, lav en have. Så vil jeg have bøghæk af blodbøg. Og så vil jeg have nogle af de her... der er nogle træer. Der står faktisk måske et par derinde. Der har sådan nogle blade, der matcher blodbøgen. Som minder lidt om hampblade, men er ikke et hampblad. Det er den bedste forklaring, jeg kan give jer. Men den er også... rød. Så er der en busktype, der har, det er faktisk den, jeg har lavet billede af. Den er grøn hele sommeren, men når bladene begynder at dø, så bliver de røde. Jeg ved ikke rigtig, om jeg vil have den, fordi den er jo grøn resten af årstiden. Jeg synes, det kunne være mega fedt, hvis du havde ren rød hele vejen rundt, hele sommeren. Og så det eneste, der var grønt, det var de græsplæne. Det ville være en af de fedeste haver, du får det aldrig set nogen steder. Der er ikke nogen steder, hvor du kommer til sådan en fuldstændig blodrød have. Det synes jeg kunne være fed. Hvis jeg kunne få rød græs, så havde jeg gjort det. Det kunne være det fedeste af det fede med fed på. Og blodbøg, det er sikkert mega dyr, fordi den er, du ser den næsten ingen steder. Hvor du ser mange andre planter. Birk, bøg, almindelig bøg, ikke? Ja, det er de eneste to. Elm. Ja, okay. Jeg kan tre navn på birk, bøg og elm. Elm. Men det er sjovt, når du ser kun grønne hække, ikke? Så det kunne være så fedt et eller andet sted at have en blodrød bøghæk. Det ville være klasse. Altså ved jeg ikke rigtigt, skal man så have... Nej. Fordi jeg vil gerne købe rød. Men jeg kan godt se kirsebærtræet. Men det skulle så stå i den der mark, der er ude bagved lige nu. Fordi det er sådan en rapsmark. Lige der, hvor der er sådan en telefonpæl der. Bum, der planter vi sådan et træ der. Og bare herovre et eller andet sted sidste år, der havde han to marker, der lå op imellem hinanden. Og der var sådan en skil, bred har den været, den har måske været dobbelt så bred, eller tre gange så bred som det her. Hvor du lige kunne have plantet en lille bitte, til næste gang han laver rapsmark derovre. Som regel så plejer der at gå 1-2 år, hvor han laver rapsmark i streg. Og så kommer der noget forskelligt noget, som ikke er så næringsrig. Uddrænende af jorden. For eksempel kartoffelmark, det skal du ikke dyrke samme sted 2 år i træ. Fordi så er der ingen næring til din kartoffel året efter. Så der skal der gå mindst 4 år imellem. Hvor ved du det fra, Brian? Ja, det ved jeg heller ikke. Jeg får bare en helvedes masse information, som jeg ikke aner, hvad jeg skal stille op med. Så nu får I den. Jeg har det. I får det. Jeg kunne godt tænke mig at finde sådan en, lige præcis sådan en rapsmark deroppe, og jeg har kunne godt tænke mig at vide, hvem bundemanden er, der ejer det. Så man kunne snakke med ham omkring det skilområde der, om man eventuelt kunne, ja hvad ved jeg, lige plante en, må jeg lov at plante træ i dit skil, imellem de to rapsmarker, til næste gang du sår raps. Så håb på, at den er blevet stor og flot og blomstret. Men igen selvfølgelig, det ødelægger også lidt, når han kører med sin traktor, ikke? Fordi så kan han ikke køre lige op og nedad. Men det kunne bare, det kunne være så smukt et billede. Og så en sindssygt blå himmel. Altså, kunne det lade sig gøre at finde det nogen steder, så vil jeg være evigt taknemmelig. Når rapsen er sprunget ud, og kirsebær er ved at aftage. Jeg ved godt lidt, jeg har noget, der minder om det, men der er ikke noget kirsebær, eller der er ikke noget raps bag kirsebærtræet på den, jeg har. Der ligger en gård i stedet for. Så man skal også skyde rigtigt for ikke at få gården med og sådan noget. Hvad så blære?
Og ellers så skal man snige sig ind. Og så så den på en en vikingegrav, sådan en vikingehøj, en gravhøj. Så skal man gå derind og så den, for at kan få den oplevelse der, uden at den kommer i vejen for landmanden. Så ved jeg ikke lige, hvor godt det er. Det er også kun et spadestik, der skal til, hvis du finder en lille en, så giver den 4-5 år. Kom og gød den en gang imellem, giv den godt med vand og sådan noget. Jeg ved det ikke, altså. Gul mark, mælkebøtter, rapsmark lige ved siden af. Det er faktisk lidt sjovt. To vidt forskellige guldtyper. Jeg sidder lige og kigger efter, fordi der er lige der henover, ikke? Der kunne jeg godt tænke mig at skyde, for der er ingen elmaster, der er ikke noget som helst. Det kunne være ret blære. Det er det, jeg kører og kigger efter, når jeg kigger rap og kigger rap. Raps. Raksmark. Rap. Rapsmarker. Når jeg kigger på en rapsmark, så kigger jeg efter, hvad der er i baggrunden. Fordi det ønsker jeg helst ikke at have med. Jeg ønsker ikke at have vindmøller med. Jeg ønsker ikke at have ditten og datten med. Jeg vil bare gerne have en blå himmel. Blå himmel. Oh god, blå himmel. Ja, det vil jeg gerne. Kæft, jeg lukker lort ud lige nu. Jeg tror bare, det er det. Jeg tror bare det. I får ikke mere. Vi ses, når 12 børn har kørt, så må vi se, om Ypperfyrsten finder på mere. Nu har jeg fået noget mad i maven. Han kan godt finde på mere, og især efter i går, fordi jeg tror ikke, han var begejstret for mig i går, efter jeg skrev til ham og sagde, hvad med pause? Men igen, altså 2 timer og 12 minutter, det er halvdelen af min køretid. Hvis jeg så ikke får muligheden for at få et kvarter, og så muligheden for at få en halv time efterfølgende, så har jeg altså bare ikke mere køretid til resten af dagen. Og så står han med det problem i stedet for. Og jeg har det meget, meget ubehageligt med at skal køre på randen. Hvad skal det sige? Køre til og med. Eller 1 minut over. Så vil jeg hellere bare have, at han... Og han kunne jo godt finde en anden en, og jeg så oven i købet, ham køre senere på dagen. Så jeg ved jo ikke lige, hvad det gik ud på. Det skal jeg heller blande mig, jeg er ikke kørselsleder. Men han har jo siddet og løst problemet, så det er jo godt nok. Må jeg hellere sige, at han er en god dreng. Og det synes jeg vildt. Han er mega god til at styre det der stykke arbejde, der han styrer. Han er mega god til det, han er mega sej til det, han er dygtig til det. Jeg har kørt 12 børn, og der var kun én, fordi at min lille læbepige der, hun skulle jo være sammen med sin kontaktperson der. Så det er så, hvad det er. Jeg er på vej hjem over for at vente på næste ordre. Jeg har ikke hørt noget fra Ypperfyrsten, og nu har jeg trykket 2 gange på den der fantastiske knap deroppe, der hedder ny tur, for at se, om der skulle komme noget andet. Og det gør der ikke lige pt. Jeg sidder lige og tænker, fordi mig og en lille pige, som jeg lige har kørt hjem, som ikke er lille læbepige, den anden lille pige. Og det er helt åndssvagt, jeg kalder hende lille læbepige, fordi hun er 16. Nej, hun er 17. Hun er 17 år, ja. Så hun er jo ikke lille på nogen måde. Og nu får hun, nu er det slut med sushi, og nu får hun kun pøls. Sideinfo, det ved jeg ikke, om det er vigtig viden eller ligegyldig info. Sådan her. Den lille pige hernede og mig, vi sidder og snakker lidt forskelligt. Kærlighed og nogle forskellige ting og sager. Noget med, hvordan hun ser på et kys på munden, og hvordan jeg ser et kys på munden. Og hvordan min datter, det er ikke altid min datter, hun har lyst til at blive kysset på munden. Der er nogle gange, der vil hun gerne ikke kysses på munden. Så stikker hun ikke trynen frem og ikke mulen frem og spidser ikke læber og sådan noget der. Min fars kone kysser mig på munden. Altså der er meget stor forskel på, hvordan folk de ser det. Lille Pinhom, hun synes, at det er intimt og bør kun være for mig og så min partner. Altså den, jeg går i seng med, og den, jeg elsker med, og den, jeg giver kærlighed til, ikke? Yes. Så når det bør ikke være til børn, og det bør heller ikke være til... Men det er så igen, hvor ligger du kærligheden i det henne, ikke? Det er det, jeg synes, der er sådan lidt... Der er nogle fede ting, man kommer også til at snakke med, når man er alene med et barn, som du har ført nogle samtaler med hen over tid. Så lige ved, så kommer man ind på noget, som man egentlig ikke kan regne med, man skulle sidde og snakke med sådan et barn om. Altså nu er hun 12 år gammel, så hun er jo ikke barn, men og hun ved allerede nu, at hun ønsker ikke en kæreste. Men hun er ikke helt klar over sin egen seksualitet, den arbejder hun stadigvæk på. Altså jeg synes, det er de mest syrede ting, og jeg er bare buschauffør. Men jeg... Hvad var det, der var en, der sagde? Hvem filmer var det, der sagde det? Han stoppede med at arbejde, og det eneste, han savnede nu, det var hans rundkørende socialkontor. Altså, hvad vi ikke får snakket om herude, det er helt vanvittigt. Og vi lægger ører til mange ting, og vi... altså, jeg synes, det er socialforvaltningskontor, eller hvad var det, der blev kaldt? Altså, jeg synes, det var så godt det eller sted. Fordi vi hjælper mange, uden at hjælpe dem, men vi hjælper dem ved at lytte til dem. Altså, jeg synes, det er sjovt. Jeg synes, det er... Det er noget af det, jeg elsker ved mit arbejde. Det er lige præcis noget af det der, jeg elsker ved mit arbejde. Det er så fantastisk fedt et eller andet sted. At have de her ture, hvor du får sådan en oplevelse. I love it. Jeg er på vej hjemme herovre. Jeg går ud fra 14-turen af den næste, hvis jeg ikke hører fra Ypperfyrsten. Så ses vi senere. Yeah.
Bujka, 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 bujka. Jeg fik et afbud på 14-turen, den lille lokaltur, som vi også kender den for at være. Så det var det. Så jeg er på vej ud efter skoleturen, min aller sidste tur på dagen. Og det vil sige, at det er jo en 15-tur, der er børn alle steder. Så jeg skal alle tre steder hen i dag. Det vil jeg køre ud og gøre. Og så ses vi senere, når jeg engang har fået læst de her unger af. Hold da, hvad løber du fra? Hvorfor løber du i det hele taget? Giver du det, hvad man løber sådan? Ja. Okay, du løber faktisk rimelig sejt. Men damn, der er far på. Godt gået, lille pige. You run so fast. I don't know what you're running from, but you're running so fast. Der er jo med sprint på den bitte pige der, men jeg vil bare ønske, at mine ben de var i orden. Så skulle jeg også løbe. Så skulle jeg løbe efter hende. Ej, det må man ikke. Man må ikke drilles på piger. Jeg vil bare sige, at jeg kører ud for at hente mine skolebørn, og så ses vi, når turen er over. Og vi lige se, om der er noget spændende at snakke om, efter de der børn, de blev sat af. BCDF-gave. Jeg går heller med en OBQ-STU-VX-VX-VX-VX. Men jeg kan ikke finde ud af, hvad det er, der vibrerer lige i øjeblikket. Jeg har sat de der dimser på. Jeg har gjort rimelig mange ting af det, jeg kan gøre herfra, hvor jeg er. Jeg har spændt den der op efter. Og alligevel så synes jeg stadigvæk, at jeg kan høre, at kameraet det hænger og klinker og klanker. Klunker og klinker. Jeg forstår det ikke. Jeg har lige haft to af de samme incidence, eller hvad fanden fisk man kalder det. Først og fremmest, så kom jeg ud af et sving og har en hvid bil foran mig. Den er ligget fint på 80. Min type 80, det vil sige så 83 på speedometeren, 80 på satellit og fotovogn og alt muligt 80. Og det ser fint nok et eller andet sted. Nu kører jeg forbi et skilt her, hvor der står, kør bil, når du kører bil. Det var en rigtig god idé. Det er faktisk noget af det, vi skal ind på. Så jeg sidder og tænker, hvorfor sætter du farten ned? Hvorfor begynder du at slinge? Det kan jeg ikke med. Den kommer helt ned omkring 65 km i timen. Og så tænker jeg, ved du hvad, det der, der flytter. Så jeg begynder at overhale. Den sætter ikke hastigheden op. Henter mig overhovedet ikke. Og jeg ligger på 80. Kommer rundt, og så ned mod en by, der er der så et skarpt sving, og så kommer der et helanlæg. Om på den anden side af helanlægget, der holder der et firma, som er ved at lægge tag på. Jeg ved ikke, hvad der foregår inde i bilistens hoved bag mig. Bilisten vælger at sige til sig selv, at jeg skal overhale. Så han begynder at trække ud, fordi han tror, jeg er ude på at genere ham, eller et eller andet. Så er han ved at trække ud i en person, som jeg har set, som ligger om bag et synsfelt på det her tidspunkt, af en anden, af den der firmavogn, der holder lige efter chikanen. Og så er han på vej til at dreje ud i det her køretøj her, og skynder at trække sig ind bagved. Jeg sidder bare og ryster på hovedet og tænker, din klaphat, kør dig ordentligt. Trækker så ud og kører min vej. Da der ikke er nogen, fordi det kan jeg orientere mig om, fordi jeg kommer først ned til chikanen, først ned til svinget. Mit store køretøj holder ligesom i vejen for hans synsfelt, så jeg forstår slet ikke, at han gør det der nummer. Nå, det skal jeg ikke blande mig i. Næste situation er så det, at jeg kommer over til en lille by, hvor Arla lige er trukket ud inden byen. Og det er en lastbil, den kører altså ikke mere end 80. Og den er langsom i optræk, den er langsom i nedbremsning, den er langsom i mange, mange ting. Da den er fart på op i en T-kryds, kan den så nå at orientere sig om lastbilen, der kommer langt dernede. Så han drejer ud og kører videre. Jeg kigger på lastbilen, der er dernede, fortsætter og drejer. Følger Arla-vognen. Arla-vognen vil så dreje rundt om et hjørne, og så vil den gerne en anden vej. Det hedder det vist, ja. Hvis vi skal være teknisk korrekte, ikke? Og jeg vælger så at tabe farten, for han er god til at blinke. Han blinker i tid. Der kommer så også et køretøj op imod det her krydshat, som er faktisk et kryds. Det er ikke et T-kryds, det er et kryds. Men der er ikke nogen lyskurve, fordi det er byen for lille til. Og den er rigtig, rigtig dum, fordi det kommer sådan en form for zigzag. Så du skal ligge rigtig, hvis du er en lang vogn. Hvis du har en trailer. Hvis du, altså ikke en bil og en trailer, men lidt jo alligevel. For eksempel min bus. Jeg skal lige lægge rigtigt, hvis der kommer en stor lastbil, for han kan være rigtig i svingen. Jamen, det er et dumt sving. Det er et dusk-sving. Det er et sving, der er totalt upopulær. Så den her lastbil her, der lå bag ved os, vi begge to registreret. Jeg har givet Arla-bilen plads til at kan dreje. Og det gør den bil foran ham også. Den giver ham også plads til at faktisk lige kan lave det her store sving ud i krydset. Og så kører ind af den vej, han skal ind af. Den lastbil, der kom bag ved mig. Gud jøm, om han så ikke også er ved at overhale mig og konstatere, der er åbenbart nogen her, der skal noget. Men hvad fanden er det for noget? Bare fordi jeg holder stille eller bremser eller sætter farten ned, er det sgu da ikke ens betydning med, at jeg skal overhales. Og slet ikke ind i en by, og slet ikke af en lastbil. Når en anden lastbil er ved at dreje, ved at tage hele krydset. Så dernede fra, så kører lastbilen så rundt, Arla kører rundt om hjørnet. Så kommer der en lille bil dernede fra, så må han jo så åbenbart trække op over kantsten og alt muligt, på grund af det store skrum, der lå bag ved at tro, at han skulle udenom mig. Men hvad fanden er jeg for noget, mand? Jeg har kraftig halvvejs idiot, mand. Jeg blinkede ikke, jeg trådte næsten ikke på bremsen. Jeg rullede bare. Det kunne han sgu da se for helvede, og han kommer
langt nede bagfra, så han har haft rig mulighed for at orientere sig. Ah, jeg bliver sur. Jeg bliver sur! Jeg har samlet skolebørn op, og jeg har sat skolebørn af, og vi er faktisk det, der hedder på vej hjem over. Men gang imellem så oplever man bare nogle ting, og så tænker man, det er godt at ytre sin mening. Jeg gad godt have haft et 365 kamera til at sidde der, eller der. Så kunne I se det samme i spejlene, som jeg så, eller I kunne have kigget ud af bagruden. Det kunne være mega fed at have sådan en kamera, der bare kunne sidde og optage hele tiden, altså. Og så have sådan en mega harddisk, der bare var koblet til, og så var der strøm til uafbrudt. Lidt ligesom en overvågningskamera. Og så bare det, at den kan sidde og filme der hele tiden. Så når der var sådan nogle incidenser som det der, så kunne det bare overføres til et hukommelseskort eller et eller andet lynhurtigt. Det kunne være... Der er ikke så meget andet at sige, end jeg beklager meget min sure opstød. Jeg er på vej hjem over, og jeg vil simpelthen hjem og redigere det sidste her. Jeg vil hjem og se, om jeg kan få klippet resten af græsplænen. Jeg mener desværre ikke, at... Og det er det, jeg er lidt tvivl om. Genbrugsstationen er åben, eller om den er lukket. Fordi hvis den er lukket, kan jeg ikke komme af med det. Og hvis den er åben, så kan jeg godt komme af med det. Så skal jeg bare skynde mig hjem og slå det sidste. Og så er jeg færdig med min græsplæne for den her uge. Jeg tror nok, det er 14 dage siden, jeg sidst slog den. Og det var begyndt at blive lidt langhåret. Og det var fordi, jeg tog kun den side mellem bussen og huset, ikke? Det er den, jeg snakker om. Den om på den anden side, den tog jeg ikke sidste gang. Den tog jeg så den her gang, så derfor så er der lige lidt mere græs og blade og alt muligt andet. Jeg jagtede mælkebøtter også. Det er sådan set derfor, jeg har klippet græsplænen. Det var for at jagte de der forbistede mælkebøtter, fordi de er bare alle vejen lige nu. Det er ikke fedt, hvis man ikke kan lide mælkebøtter. Naboerne kan ikke lide mælkebøtter. Jeg kunne godt være ligeglad. Og det er godt for bierne, siger de voksne. Men jeg ved i hvert fald en ting. Det er, at jeg vil gerne lov at sige tak, fordi du kiggede ind. Tak, fordi du har brugt din tid herinde. Og tusind tak. For du. Mit navn, det er Brian, og det her, det var den danske brummebasse. Min kanal. Hold da, mutter. Lige indtil vi ses igen.